Velkommen til mit juleværksted her i drivhuset, hvor der er tændt op i pejsen. Fra nu af og frem til december, der står det virkelig i julestemningens tegn. Jeg elsker julen og har skaffet rigtig mange fine julematerialer til webshoppen. I samarbejde med blomsterdekoratør Hanne Utoft, der vil jeg inspirere og vise, hvorledes man kan pynte de forskellige ting. Og det er således, at Hanne og jeg, vi livesender på Facebook hver søndag her ind til jul, og det er klokken 19. Det er Hanne, der står her ved bordet og viser alle de fine ting, man kan lave. Jeg agerer fotograf og blander mig også lidt i samtalen. Tusind tak, fordi I kiggede ind her. Jeg håber, der er noget, som kan inspirere jer.